Og nu, her kommer de fire friske 80'er-tøser, der rigtig gerne vil være berømte. Og det er helt uden drengene. Vi skal nemlig en tur op mod stjernerne. Det er stjernerne Julia, Anne, Mette, mig og Anna. Og ikke mindst filmen Fame. Hvor var det bare fantastisk flot. Kom, drengene, ned på isen.